Flue. Ja, flue væk. Og jeg synes, den er ved at være lidt kort, den der nu. Så. Yeah! Det var flot. Der fangede du også støvlen. Martin er god til at fiske. Kan du fange den orange fisk? Den orange fisk. Kan du fange den? Den ligner en appelsin. Det er den derovre. Det er den der orange. Er det den her? Ja, den der, det er orange fisk. Er det ikke her? Nej, den anden derovre, det er lilla fisk. Den der lille fisk. Er den også lille fisk? Er den også lille fisk? Den er lyserød. Den er lyserød. Ja. Er det ikke? Den der, den er grøn. Den er grøn. Ja. Kan du? Jeg må prøve at lægge den i, så fanger Morten. Så fanger Morten den lysegrønne fisk. Nej. Det skal fanges med krog. Nu kan du godt sige til bedstefar, at du godt kan fange fisk, ikke også? Yeah! Yeah! Det var flot. Det er vist Danmarks mindste put-and-take-sø, den der. Mere! Ej, det var flot. Det var hurtigt. Ej, så snyder man. Det er noget nyder den. Ja, så snyder man. Og det er noget nyder den. Ej, det er snyde, Martin. Du kan jo godt uden at snyde. Se! Ja, men det er ikke sjovt at se, når man snyder. Se, far. Ja. Du skal fange den med stangen. Pas nu på. Ej, hvor de svømmer nu, de der fisk, hva'? Nu kommer der bølger her på. Se. Hvad er det? Ja, hvad farve er den fisk? Orange. Orange. Ja, det er orange fisk. Er det blå? Den er grøn. Det hedder grøn. Den er grøn. Den er jo orange. Nej, den er grøn. Den er orange. Den er grøn. Ej, Martin, hold op med det. Det er grøn. Nu. Den er brun. Er den brun? Nu fik mor vand på brillerne. Ja. Det var ikke sjovt at få vand på brillerne. Nej. Skal du bruge den? Nej. Ej, du vil mor ikke sidde ved siden af dig længere. Nej. Der ryler. Nu skal du passe på, mor, hun ikke kommer vand i dit hår. Det var lidt af en trussel, hva'? Det er jo stor badedag i dag.
nu blev den beskidt. Nu er det på skidt.